Vi skal ikke læse om den her. Du vil ikke læse om ansvar? Nej, det gider jeg ikke. Omsorgsfuld? Det er ikke i dag. Nej. Nej. Eller den her. Silke, kan du huske alle kort, hvad de indeholder? Ja. Simpelthen, okay. Ja. Det er vildt flot. Det er fordi jeg har læst den måske nogle gange, så kan jeg godt huske det. Jeg tror, du faktisk læste rigtig mange gange den bog. Og så kan jeg huske, hvad den indeholder. Ja. Er der en særlig følelse, du vil gerne snakke om i dag? Ja. Ja. Om hvordan man kan blive sådan lidt mere roligt. Mere roligt, okay. Er det fordi, der står angst deroppe? Er det noget af det? Nej. Kan du se, at jeg har følelser? Jeg kan godt sige noget. Det er også mig. Jeg har været glad for dig. Du har været vred på mig? Ja. Ja, det er ikke så mange siden, du har været vred på mig. Det kan jeg godt huske. Ej, det er oplagt, at du siger det. Fordi du følte, at jeg presser dig? Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Kan du ikke lade være med at presse mig sådan en anden gang? Jeg ved godt til det, men jeg skulle passe på dig. Fordi men ikke sådan noget. Nej, men det var for mange ord, ikke? Ja. Men godt, du siger det. Men til at prøve lidt her. Da du kom afsted, det var så fedt. Kan du huske, hvor glad du blev, da du så Heidi derovre? Så var det helt væk. Så var det hej med dig. Så var det videre. Ja. Kan du huske det?